God aften og velkommen. Vi skal høre lidt om blandt andet Øresund og Bjarnes meritter igennem årene. Jeg kan se, at I havde Trolding og Dik og Wobler og Birke og så videre, men du er også en alsidig mand. Så jeg tror ikke, jeg behøver at introducere dig meget mere, end at du selv kan forklare, hvem du er, Bjarne. Det er Bjarne Hav. Hej, mand. Velkommen, Bjarne. Tak. Jamen, jeg er jo sat til i aften at holde et temamøde om Øresund, og jeg vil ikke komme igennem alle arter. Jeg vil prøve at holde mig til det, som vi fisker, når vi trollingfisker. Og jeg har lidt sådan, selv synes jeg, lidt sjov med, men det kan vi komme til. Hvis jeg sådan skal starte med det, så prøver jeg lige det her stik i her, så I kan se noget der. Så skulle gerne komme. Den kommer der. Sådan der. Jeg ejer sådan en Cresang 535, den har haft i mange år. Så det er ikke fordi, jeg har nogen sådan stor fancy fiskemaskine, som vi støder på, når man er på Bornholm og fisker trollingmaster. Jeg har endda, lige da der var alle de penge, der var i verden, været på Møen og været ham, der havde den mindste båd ud af 100. Så, men de tider har skiftet. Så det er blevet lidt mere normalt i dag, men sådan er det. Jeg har egentlig fisket på Øresund, som er emnet i aften. Jeg har egentlig fisket siden først i 70'erne. Dengang fiskede man fra kutter. I er jo så forkælet i dag med ramper alle steder, og jeg ved ikke hvad. Så det er jo noget nemmere at være trollingfisker i dag. Dengang der satte man i mange gange fra stranden af, så jeg ved ikke, om det er en her at køre. Okay. I 84 kom der noget rampe i Rungsted, og det gjorde så, at jeg fik købt mig en trailer og en båd, og så har jeg trollingfisket på Øresund siden 84, så det er blevet til en del. Jeg kan lige sige, at jeg spurgte lige Bjarne ad, fordi i vores unge dage, han er meget ældre end jeg er, men i vores unge dage, der fiskede vi jo konkurrencer mod hinanden på kutterne, så vi har fisket alle mulige sillekopper og torskekopper, og jeg ved ikke, hvad det hedder alt sammen. Så jeg har været i det der konkurrencegame hele livet. Og det gør jo også, at man har en masse viden og know-how på det. En ting, som jeg kommer til om lidt, det var i forbindelse med, at der er afholdt VM i kutterfiskeri. Jeg har skrevet en masse artikler om trollingfiskeri, og en af dem har jeg med her. Og i den forbindelse, så for Fiskeavisen, der havde de mig booket på en hel uge på en kutter, derude for at dække VM derude, og der så jeg jo dels, hvordan alle de der VM-drenge, de fiskede, og ting og sager, så der er en masse i bagagen der med det. Nu om dagen fisker jeg slet ikke konkurrencer mere, jeg er blevet mæt, og nu hygger jeg mig bare med at fiske og egentlig griber det, som det er. Men jeg vil godt give den viden, jeg har i hvert fald, og så prøve at gøre alle sammen lidt klogere på det. Jeg har tænkt mig at... egentlig ville jeg have sagt noget sjovt, nu siger jeg det alligevel, nu har jeg fået kørt slidet her. Jeg ville egentlig have sagt, at til VM, der indvejede de 21 forskellige arter. Og jeg ville egentlig starte aften med at fortælle om ulk og brosme. Og så havde jeg regnet med, at fire af jer allerede var rejst og var gået. Men det er ikke tilfældet. Så jeg vil egentlig fortælle noget om torskefiskeriet derude. Og så fra min tid på Fiskeavisen var det sådan, at jeg meget tit var... Eller når man fanger en havørred på 10 kilo, så er det jo en stor fisk. Når man fanger en laks på 10 kilo, så er den jo ikke specielt stor. Så det var meget sjovt, at når folk skulle prøve at vinde en drømmerejse til Canada, så var det jo alle de her 10 kilos laks, de blev jo altid sendt ind som 10 kilos havørreder. Og jeg var tit op og så billeder på de her fisk, som var... indsendt, som man havde muligheden for at vinde den her drømmerejse. Og det var egentlig ganske forbavsende, så mange laks, der egentlig blev sendt ind. Altså billeder af laks, som så, hvor folk troede, det var havørreder. Og det gjorde jo egentlig, at jeg begyndte at forske i det og tænkte, det var da egentlig utroligt. Der er sgu laks i Øresund. Det er jo ikke tilfældigt, at alle de her billeder, de kommer ind. Og faktisk var snittet så nogenlunde, at der kommer i hvert fald en 10-12 laks ind hver eneste vinter.
Så de er der. Og jeg skal senere fortælle, hvordan jeg egentlig selv så går ud og tænker, nu skal jeg kraftedeme vise, jeg kan fange sådan en laks der. Jeg havde en masse erfaring fra Simris og fra Møen, og så mente jeg, det kunne jeg sgu nok godt finde ud af. Så det fortæller jeg lidt senere. Så der bliver lidt om laksefiskeriet. Det, som der også er, det er, at de laks, der er i Øresund, det er jo de samme laks, som I fanger nede ved Møen. Og det vil sige, at mange af de ting, som jeg fortæller, det kan I egentlig bare køre til Møen, og så give gas dernede på de samme ting. Så det er de samme teknikker. Jeg skal også forsøge, for ikke at man bliver træt af at høre på mig hele tiden, så har jeg sat mit ur herover, og det bipper om en time. Og så laver vi noget pause på en 10 minutter, et kvarter, så I lige kan få fred i ørerne der. Så det, sådan er det. Og det gør jeg hver time. Så ja, nej. Jamen, så har jeg det sådan, at så skulle vi gerne egentlig slutte aften af med en gang god gang havet og fiskeri. Hvordan fanger man dem, og hvad skal der til? Jeg sidder nogle gange i jeres situation, når jeg er i Simris for eksempel, når jeg sidder derovre og snakker med de svenske skibere, så de synes jo, det nemmeste i verden, det er at sejle ud og fange 4-5 laks, og de sidder og snakker om, at i morgen, der har de lovet det vejr, så skal vi fiske med de farver, og så gør vi sådan, og hvis ikke, nej, og de diskuterer helt ned i detaljer, og tænker sager, når det kommer ind om aftenen, så er det sgu det nemmeste i verden for dem. Jeg har det på samme måde med Øresund med at fange havret. Jeg har det utrolig nemt med det, og jeg fanger rigtig mange derude, og jeg vil egentlig prøve at videregive det, fordi det er som egentlig ikke rigtig videnskab, men det tror jeg heller ikke, det er for svenskerne, når de fanger laks, men når jeg er derovre, så er det mig, der er jer. Jeg synes godt det er svært. Så det havde jeg egentlig tænkt mig. Så har jeg skrevet lidt omkring makraller og fladfisk. Planen er egentlig, at vi skal være færdige kl. 10, fordi det er hverdag, og folk skal op i morgen, så jeg prøver at sige, at kl. 10, der er vi sgu færdige. Og så er der, hvis der er nogen, der sådan sidder og tænker, du sagde lige det der, det vil egentlig godt vide, så får vi nok også tid til det. Men jeg har skrevet noget om makraller, og jeg har også skrevet noget om fladfisk. Jeg ved ikke dem, der har været med i mange år, der var jo sådan et hæfte i klubben hver gang, der var danmarksmesterskaber i Øresund, hvor der var sådan et hæfte med, hvor man kunne se alle fiskepladser, hvor fanger man pikvar, hvor fanger man alt muligt. Og det var egentlig skrevet med henblik på, at hvis folk kom fra Fyn eller Jylland, så kunne man tage det her hæfte og så med waypoint og det hele, og så sige, så sejler vi det ud. Det er ikke det samme som, man kan fange en pikvar, fordi man ligger på pikvarpladserne, men det var sådan en hjælp til nye på det. Jeg havde skrevet den, så jeg er ret god til Øresund på de ting der. Jeg tror ikke, vi når det. Og jeg vil også gerne have, at I selvfølgelig stiller en masse spørgsmål og siger, hvad med det der, det forstod vi egentlig ikke. Så skal I nok få svar på det. Jeps. Nu starter jeg med noget sådan lidt i den tunge ende, og det er bare fordi, at når vi snakker torsk, mange af jer er jo rigtig gode til at fange torsk, men jeg synes også, jeg kan høre, når jeg kan høre på VHF'en, når jeg er derude at fiske, at der er mange, der kalder hele tiden og siger, er der nogen, der fanger noget, og hvad sker der egentlig? Så der er i hvert fald også mange, der ikke fanger noget. Og når jeg kommer tilbage på ramperne, og man går og kigger, så kan jeg også se, at det er sgu ikke lige let for alle. Nogen har det altså svært. Det er lige med torsk, det er ikke altid, at folk lige gider at indrømme det, så har man altid 117 undskyldninger med, at den kunne ikke gå i bakgear, men man synes egentlig, at det hele var forkert. Så det vil jeg egentlig godt sådan lige komme ind på. Som I jo kunne se, så vil jeg også fortælle lidt om laksen. Og det, der egentlig er med torsk og laks, det er egentlig, de har lidt samme måde at leve i verden på. De ser tingene lidt på samme måde. De gør tingene lidt på samme måde. De har meget sådan samme vandparameter, de ynder at jage i. Og derfor så forstår man torsken, så forstår man også laksen. Så det er egentlig det, der er det. Så er lige dum. Torske dum. Ja, det kan man sige. Det er sådan, at der findes to stammer i Øresund. Der findes en nordsøstamme og en østersøstamme. Og det er sådan, at nordsøstammen, de skal have meget salt, og østersøstammen bryder sig ikke om meget salt.
Og det gør, at hvis man for eksempel ligger derude i lad os sige, det har blæst rigtig meget fra vest eller... Ah, det kan jeg ikke lige pege med. Hvis nu der blæser sådan rigtig meget herfra, så man har meget saltvand, der kommer ind her, så Østersøtorsken, det er ikke sådan, at de svømmer ud, men de får det ligesom, de får influenza. Og de gider ikke rigtig at spise. De har sådan nogle perioder, hvor de simpelthen ikke tager føde til sig. De står bare og tilpasser sig de betingelser, som der nu er. De flytter sig i vandet i forhold til det. Nu kunne jeg egentlig sige det samme, men jeg kan lige så godt tage det med laksen også. Nogle gange, når I kommer ud, og især alle jer, der fisker fra Smyge og fra de her havne, som ligger hernede omkring sydkysten, at hvis det har været rigtig meget hård vestenvind eller sådan nogle ting, så stiger saltholdigheden i Østersøen, og så har I det altså svært. De rigtig hårde laksedrenge, de tager slet ikke ud, når vinden har været forkert, og vandværdierne er forkert. Så det der med at holde lidt øje med vandværdierne, og det egentlig kan man gå ind på DMI's hjemmeside og se, hvordan vandværdierne er. Og det gør, at man ved, om man overhovedet skal bruge sin weekend på at tage ud og fiske eller ej. Det kan også godt være, at det bliver for nørdet, fordi man ligesom tænker, jeg har kræftet med, jeg kan kun få fri af konen lørdag og søndag. Ja, men så tage ud og fiske. Men det er bare ikke sådan, det er i virkeligheden, fordi at det hænger altså sammen. Nok om det. Hej, spørgsmål. Hvor højt er sådan nogle værdier? Hvad er det, man skal kigge på? Ja, jamen det er et super godt spor. Jeg går lige tilbage her på den der. Jeg synes, det her det vil bakke. Nu, vi kan godt lige prøve at tage det. Fordi at det, igen, så skal jeg ikke sige det, når vi skal snakke laksene. Det der er i det, det er, at... Nordsøen. Saltholdigheden i Nordsøen, det svarer til, at der er 35 gram salt per liter. I nørdesprog, der hedder det 1035 ppt. Kattegat har 25 gram salt per liter. Østersøen har 10 gram salt per liter. Og det er sådan det, man siger er brakvand. Hvis nu vi har vind fra syd eller sydøst eller sådan noget, så det skubber vandet op. Så helt op til Kobberværket og Helsingør henover der kan vi have ned til de der 13 gram salt per liter, eller 1013 ppt, som det hedder i fagsprog. Og det er det, der gør, at man kan fange, når man har de saltkoncentrationer i Øresund, så fanger man rigtig mange torsk. Det er sådan nogle dage, hvor alle kan fange 20 torsk, men det er også de dage, hvor I kan fange laksene. De dage, hvor man har det rigtig svært med det, med torskene, der er det helt sikkert, der fanger I heller ikke laksene. Og dem, som sejler ud hernede og trækker nulbommer, det er også fordi, at de kommer også ud på de der dage, hvor tingene er forkert. Så det er lidt vigtigt at holde lidt øje med det. Jeg har selv sådan en, en stor kalender her, som hænger derhjemme. Nu har jeg ikke lige været flink til at skrive på den i den her måned. Og der skriver jeg op her på, hvilke sådan, vindhastigheder har, og hvilke retninger der er. Og så er det egentlig meget sjovt at se nu, hvis I kan prøve at se der, hvor den er rød, så er der faktisk sådan et ret simpelt mønster. Hvis man kigger på sådan en kalender her, så har den sådan en nymåne. Når den er sort, så er det en nymåne. Og for ikke af dem, der ikke lige kender forskellen på nymåne og fuldmåne, så har vi fuldmånen, den har vi et eller andet sted hernede, 14 dage efter. Hvor er den? Der er den. Så det er hernede. Og hvis man nu kigger på de her vindhastigheder, så har vi næsten altid måned ud og måned ind, har vi altid vestenvind i fuldmåner. Og vi har næsten altid søndenvind i nymåner. Så nymåner, det er, når der ingen måne er. Ja, det er klart, ja. Så det vil sige, at når man har de her lakseperioder, så er det altid omkring nymåner. Altid omkring nymåner. Og det er fordi, at i nymåner, der løber omdrejningshastigheden på æbbe og flod, den er dobbelt så hurtig som på alt andet vand. Så hvis man skal ud og fange laks, så har man sådan lige sådan en 5 dage hver måned, som er helt sikre. Som er helt sikre. Og det er også de her perioder, hvor at I har det allerbedste torskefiskeri.
Og hvor at når man så kommer her ned i de sidste perioder, så har man det, så har man det svært. Ja, men jeg selv, men det vil ikke sige. Bjarne, det med sandholdigheden, det undrer måske ikke nogen af jer, men det undrer mig i mange år, indtil jeg fandt ud af det, som Bjarne så forklarer. Hvorfor er der ikke en store sej i Øresund? Hvorfor er det altid over ved Hirtshals og Hanstholm, man får til at 10, 12 og 15 kilo fisk? Det ser man ikke i Øresund. Og det er selvfølgelig, fordi sejen, når den vokser op, har den brug for meget mere saltholdigt vand, og derfor er det kun opløbspladser i Øresund. Ja. Det er nemlig lige præcis sådan, at nogen, der er en grund til, at nogle fisk er på jorden, og de... hvis nu vi lige skal, vi kan egentlig godt prøve at tage laksen, når nu vi er ved det her. Det er sådan, at vi har jo egentlig tre stammer af laks. Tre stammer af laks. Fordi vi har de laks, som lever primært her ved Simris, og løber, er i det her område. Og det er fordi, at når vandet med de her strømme, de løber ned her, så løber de ned her. Det vil sige, at det her vand, det er mere fersk, eller mere mindre brændt, kan vi også kalde det. I nørdesprog, der svarer det til, at det vand herovre, det har kun 5 gram salt per liter, altså 1005 ppt, som det hedder i fagsprog. Hvor at det, der er hernede, det er omkring 7-10, mest 7 gram salt. Og det vil sige, at herovre, der har I den samme, som er opvækstlaksene, som er simrislaks, og de fisk, I har hernede, det er vandringslaksene, og de tåler simpelthen en højere saltholdighed. Det gør så, at når vi så har hård vind fra syd, så løber vandet ud her, eller som I så med nymånen, så trækker vandet op her, og laksene, de trækker simpelthen med op, fordi de kan simpelthen tåle det. Og det er det samme for torskene. Så de to arter, de har sådan meget et samspil med den måde, som de er sat til på jorden på. Hvis man kigger på de amerikanske laks, så er det nøjagtigt det samme. Det er nøjagtigt det samme. Det, der er forskellen på de to arter, det er jo også sådan en hjælp til, at når man for eksempel fisker, nu kan vi prøve at tage det, når man fisker simrislaks, det er sådan en pisse doven fisk, der stort set ikke rigtig gider at svømme efter noget som helst. Det er noget med lang taf, og den her, den skal stort set ikke svømme. Den her, den siger, hey, kom herover, kom herover, kom herover. Og så den her, den svømmer bare sådan her, og så den der dovne simrislaks, den tænker, den tager jeg sgu. Hvor at når vi fisker efter vandringslaksen, som er sådan en meget hårdgående fisk, lidt ligesom havørret, de skal have sådan noget med kort taf, og det skal, der skal virkelig ske noget. Jo mere det svømmer, jo mere bider de. Så de skal virkelig have en over nakken, også om hastigheden. Det skal jeg nok komme ind til, når vi kommer på laksene. Ja, Bjarne, hvor kunne du finde det der selv? Ja, det kan du simpelthen. Det, altså, du kan gå ind på, ja, jeg kan dårligt huske, hvad det hedder. Men det hedder bare hav. Hav. Ja. Og der kan man se det, og der er så nogle tal, der viser det. Men egentlig er det meget nemt, fordi man kan købe sådan et saltmeter, og det koster 89 kroner i en akvariebutik. Og så kan man egentlig måle det. Så i virkeligheden er det super let. Men vi skal også passe på, at det er for nørdet, fordi i virkeligheden så kan man bare have sådan en kalender fra Lomax, og så kan man bare sige, når der er nymåne, så er det sgu bare se at komme afsted. Fordi af en eller anden mærkelig grund, så de vindforhold, man har, de er egentlig meget styret af månerne, af en eller anden mærkelig årsag. Vi skal også passe på, at det bliver for teknisk fiskeriet simpelthen. For hvis man både skal kan forholde sig til, at når vi begynder at snakke farver, så siger jeg, at det er kun det her, der dur. Og så om tirsdagen, så er det kun det her, der dur. Og så siger jeg, at det fatter vi da ikke. Nej. Så vi skal passe på, at det bliver for akademisk med det. Og derfor så... man kan se det der. Det vigtigste, det er egentlig at holde øje med vinden. Skriv det ned på en kalender og sige, nu skal jeg ud på lørdag til klubmesterskab, og der jeg skal sgu vide det.
jeg kan godt give et rigtig godt fif omkring det. Og det er sådan, at jeg clearede det. Jeg var så heldig, at jeg arbejdede på Risø nogle år. Og i den forbindelse havde jeg meget med vores danske havbiologer at gøre. Og de fisker ikke. Men de ved alt om vand. De ved alt om alt. Alt om tal. Alt om alt muligt. Og der havde jeg en masse gode dialoger med dem, sådan så at når jeg så lavede sådan en artikel her om Øresund, så læste de korrektur på den, fordi jeg tænkte, nu skal der ikke lige være en eller anden klog, der kommer og siger, det passer. Så vidste jeg, at den havde jeg lige clearet med nogen, som vidste, og en gang imellem, så kunne de bare pille det helt skilt ad. Og så siger de, det passer ikke. Og så siger jeg, jo fandme passer det. Så siger de, det passer ikke. Så siger jeg, når jeg siger, det passer, så passer det. Det passer ikke. Slut færdig. Og så måtte man jo gå hjem og tænke, nå okay, så må vi lige finde ud af det. Hvad var det så lige, der gik galt i det? Og den skal jeg prøve, og det kommer jeg lige på med laksen, fordi jeg havde sådan en større lakseartikel, og jeg arbejdede sammen med Appleson i Sverige, og om den, altså wildwater-drengene med deres fangststatistik og alt muligt andet. Og jeg havde over 1000 laks sådan, inde i sådan et Excel-ark, og jeg tænkte, det kan jeg bare det der. Lige indtil han tog det, og så sagde han, chefbiologen, sagde han, glem det. Det stemmer ikke. Og så fik jeg så alle mulige måledata på det, og det gik jeg så hjem og gennemgik og i forhold til nu alle de her 1000 fangster her, og så kunne jeg godt se, at det var nogle andre ting, der egentlig gjorde sig gældende. Jeg var ganske overbevist om, at man kunne se det på noget med vandtemperatur. Jeg var helt sikker på, at vandtemperaturen styrede det, men det viser, at det gjorde de altså ikke. Der var bare sådan en meget klart mønster, det havde sådan lige fået øje på som en ting. Det kommer jeg til, fordi vandtemperaturerne, jeg havde lidt ret. Så det kommer jeg til. Nu tager vi lige, når nu jeg har det her kort på, så er det egentlig for at vise og fortælle, at Øresund er sådan styret, at alt udadgående strøm, det løber faktisk ud her. Så vi har en udadgående strøm den her vej, og vi har faktisk en indadgående strøm den her vej. Og det er simpelthen fordi, at når vandet kommer ind, så kulden her, den fanger vandet. Det vil sige, at det salte vand, det løber ned langs med her, løber rundt her og kommer over en eller anden grund. Nej, vi skulle herop, undskyld. Kommer rundt her og så kommer ned her. Så det her over, det er mere salt, end det her over er. Så på de her dage, hvor at man egentlig ved, at man burde ligge i noget mindre saltholdigt vand, så sejl altid over til svenske kysten. Så er I sikre på, at der har I det mest ferske vand, som er godt til torsk. Og nu snakker vi ikke om laks lige nu, nu snakker vi om torsk. Så prøv det. Og mange af jer er meget slaviske med det der med luslak. Fanden vil ikke på luslak, fordi det er der, man altid ligger. Det er super godt, bare ikke altid. Vi var ude en dag her for ikke så længe siden sammen med Ejner, og der lå vi over ved Ven og lå i udadgående strøm og havde masser af torsk og fangede noget fin havørred. Og der kunne jeg da høre mange snakke radio, og de havde det rigtig svært. Rigtig, rigtig svært. Og vi havde det ikke svært. Overhovedet ikke svært. Og det var kun fordi, vi udnyttede betingelserne mere end fordi, vi var gode til at fiske. Simpelthen. Kobberværket har det jo med, fordi vi har de dybe render. Så nu ved jeg ikke, om I alle sammen ved, hvor kobberværket er. Kobberværket, det ligger her. Og så har vi de dybe render her. Her omkring Bridge, her omkring, der er sådan noget med, det hedder koraldybet, der er omkring 43 meter. Og er der sådan en meget fin bramme her. Her er rigtig mange sild lige her. Og på grund af alle de her sild er der, så er der selvfølgelig masser af torsk i det, der er masser af havørred i det. Og laks. Når vi ellers har de rigtige betingelser. Når vi fisker herover, så er det her omkring Nordvestrevet, og det er sådan nok. Den der tange mener jeg nu altså går længere ned her. Hvor man kan ligge og fiske på den måde. Når vi lige nu har så mange sild, så skal I altså fiske på silden. Sørg for at være ude, hvor føden er. Følg føden. Simpelthen. Lad være med at ligge og sjaske rundt inde på luslak, hvor der skal være krabber. Ud på nogle ud og udfordre de der sild. Jeg kan godt prøve at give et eksempel på et meget godt tricks, jeg bruger selv meget. Jeg elsker at fiske med dodger. Og jeg ved, Bjarne og jeg vil snakke tit om det.
Jeg elsker at fiske med dotter. Jeg synes simpelthen, det er verdens bedste lokkeredskab. Og jeg har sådan et eller andet snyde idé med, at når jeg kan se sillestimerne stå op til sådan 45 fod, så skal den stå sådan ned i 50 fod. Og så skal den her dotter, den skal sådan helt sådan banke ret igennem den der sillestime. Og ved at sille, de sådan siger, ud til alle sider. Så de fisk, der jager på det, de tager mit blik. Og jeg fanger rigtig, rigtig mange fisk lige på det tricks. Jeg har ikke rigtig succes med det med flasher. Måske har jeg ikke sat mig nok ind i det og fisk med det. Men jeg fisker altid med dodger. Altid. Det kan jeg lige så godt sige. Det er ikke altid det, der fanger, men nogle gange er det så de arme, der er rundt om den, så jeg tror, at dodgeren trækker dem. Det er teori, jeg kan ikke bevise det. Noget, som måske er... Nu skal jeg lige se, hvad det næste slide er. Det ved jeg nemlig ikke. Godt, så holde fast i det. De to arter. Nordsøtorsk er jo vintergydetorsk. Det vil sige, de fisk, I har, de torsk, I har derude, her i januar og februar, som er gydeperioden, det er nordsøtorsk. Og der er rigtig mange, der er glade for det der bulefiskeri. Og det gør man der. Men I har nøjagtigt lige så gode muligheder i juli, hvor I kan stå i t-shirt og hygge og have det dejligt. Og der er det østersøtorsken, der går op. Østersøtorsken, I ved alle sammen, at nordsøtorskene, det er nord for Helsingør. Østersøtorsken, de gyder hernede. Det her hedder Susannes flak. De gyder hernede i de områder. Så til alle jer, der har lyst til det der bulefiskeri om sommeren i t-shirt, det er hernede. Juni, juli måned. Og det er store bule, de kommer bare, og det er sprutter. En pir på og sprutter. Og fuldstændig som når man bulefisker, findes de inde. Båden i bakgear, fisk på dem. Så simpelt er det. Nogle spørgsmål til det? Jeg er så heldig at have sådan et gammelt kort af dem, som Claus har lavet. Det kom helt bagpå, og også hænger et derovre. Det var nogle af de første kort. Det er sådan, at da Claus startede med at lave de her kort, spurgte han mig og Erik Skram. I kender vel Erik fra Team Hostler der. Og vi var de første, der begyndte at logge til ham. Og det der var nok nogle af de første kort, der var dengang. Og når man ser dem, jeg tror ikke, at det kommer nok senere. Når man ser dem i dag, der er de jo overhovedet slet ikke til at læse, fordi der er simpelthen så mange data på, så man skal sidde med en lup for at finde ud af det. De her gamle, gamle, fine kort, det er fra 2006, tror jeg. Og de er rigtig gode og kigge ud om sådan omkring, hvor er det egentlig, at det hele det sneer. De bedste sildesteder, det er jo det her, hvor det er mørkerødt, for det er nemlig det dybeste, og der er omkring 40 meter på de der røde steder der, så der kan I godt se, at det er rigtig dybt. Og torskene, de jager simpelthen på de her kanter, så det er simpelthen at ligge på de her kanter. Og det gælder også herovre. Jeg kommer til det her kort senere, fordi at det bliver også det her kort, hvor jeg ligesom kommer til at fortælle omkring laksefiskeriet derude, og hvor mulighederne er, hvor man egentlig bør satse sin energi. Så det er rigtig godt. Det var lidt skægt, da jeg skulle hernede og fortælle om det her. Så tænkte jeg, du har sgu da sådan et kort liggende i et eller andet skab. Og så fandt jeg det, og nu er det lige pludselig en kælervase hjemme hos mig. Så det er rigtig godt. Nu er der spørgsmål. Jeg kan sige noget andet. Hvis man nu ikke er til sådan nogen, der gider at trollingfiske, og bare synes, at vi skal bare fange fisk, vi skal have mad til gryden, det er simpelthen derfor, vi er. Det nemmeste i verden, det er at fiske med jigs. Ud på en 12 meter, eller 15 meter, og så stop motoren, og start musikanlægget, og så bare jig ned igennem på strømmen. Simpelthen. Ned på bunden. Så de skal så ned sådan her. Ned og bange sådan. Ned i bunden. Ned i bunden. Ned i bunden. Ned i bunden. Så fanger I en hel kasse torsk. Hvis nu jeg lige skal prøve at bange en gang.
Nå. Ja, ja. Så holder vi bare fast i den her. Og det kunne for eksempel være nu her, hvor man ligger herude på de her yderkanter herude. Sådan, hvor man ligger herude på skrænterne herude, stopper man båden, så driver man bare ned her. Så jigger man bare fuld skrænt på. Så kan det slet ikke være, så er der mad i fryseren. Hvor mange gram kører du på de kunne? Ah, de her, de vejer 100 gram, men det er nogle, jeg selv har lavet. Men nu om dagen, der kan man jo købe dem kugler i alle mulige størrelser. Og det er lidt mere smart nu om dagen, fordi der er sådan en kugle med en springring, og så kan man bare skifte kugle i forhold til strømmen. Egentlig er der sådan en... der er sådan en konkurrencegrundregel, når man fisker fra kutter, om at hvis drivhastigheden er 2 knop, så bruger man 200 gram. Hvis drivhastigheden er 1 knop, så bruger du 100 gram. Så der er sådan en meget nem sommerregel, og de der rigtig hardcore konkurrencedrenge, de har en, der står op og kigger, og så når de så driver på dem, mindre skibet han står og holder, men det er sådan lidt, de har sådan en aftale med skibet om, at du skal kun holde kursen, ikke farten. Og så ved de lige nøjagtigt, så ser han, at de driver 2,5, så går han ned, og så siger han 250 gram, og så fisker man med 250 gram. Så der er sådan lidt trick i at kan holde bunden med det. Men det er jo ikke VM i dag, så sådan er det. Det er den ene måde at gøre det på. En anden måde, som jo er sådan helt klassisk nem, og den... Nej, når man fisker med jig, så fanger I jo ikke rigtig havørne. Så fanger man kun torsk, og det er mad til fryseren. Og jeg har det jo sådan med det, at nu om dagen, hvor vi alle sammen egentlig har fine ordentlige både, og man har downrigger, og man kan muligt, hvorfor fanden så ikke også fange havørne og fange alt det andet der? Der er ingen grund til at nøjes med torsk. Men der, hvor man egentlig godt kan gøre det, det er egentlig at satse nogle lidt store boblere. Men ikke... Nu kan vi prøve at tage den her, for eksempel. Den her, det er sådan en klassisk bomberbobler med sådan en klassisk lakses- eller torskesvøm. Den har det sådan meget med at svømme sådan meget, sådan, hvor torsken tænker, åh, den skal jeg bare, den tager jeg bare, den der. Så det kan man jo satse. Men jeg kan godt lide, når jeg fisker havørre, så kan jeg godt lide at fiske med dem her. Den har sådan en meget mere stejl en, meget ala bomberboblerne, for bomberbobler, altså de små her bomberbobler, de er også meget sådan... flade i næsen, og det gør, at man rent faktisk godt kan fange havørred på dem. Og faktisk er det egentlig lidt skæg, og det er sikkert død held, men det er nu bare en gang sådan, det er. Allan, som sidder herovre, vi var oppe og prøvede at lægge og hulefiske, og så var det mere... Og det, vi havde følelsen af, at vi lå inde i, hvor man må køre sammen i biler inde på bakken der. Fordi at lige så snart, at man så en båd bremse, så kom alle kutterne farende, og de kunne i hvert fald ikke bremse der, hvor man lå. Det var helt sikkert. Så man havde bare at gå væk. Og så blev vi enige om, at det gad vi sgu ikke at bruge tid på. Og så siger jeg, ved du hvad, nu skal vi lige prøve at vise Øresund, at vi kan noget andet. Og så begyndte jeg, så satte jeg wobbler, og så fanger vi en havørred på 7 kilo på den her. Og så kunne de ligesom lære det, de der kuttere der. Lad være med at lægge det her skub. Så jeg vil bare sige, at hvis I kan få fat i nogle wobbler med en lidt sådan flad gang på næsen, så prøv at satse på det. Det er faktisk ret godt. Og torskene skal nok tage dem, men havørrederne tager dem altså også. Så der er sådan lidt dobbelt chance, og det er der ikke med dem der. Så det er det. Så kan jeg give en lidt, det er sådan en gammel gede ting her. Det hedder en jawbreaker. Og faktisk tilbage i... 90'erne, hvor de første Danmarksmesterskaber, og dengang der hed Trollingmaster i Øresund. Der blev Trollingmaster vundet 3 år i træk på den her. Og det er jo ikke sådan lige noget, man lige forestiller sig nu om dagen. firmaet er gået konkurs, så man kan ikke købe dem mere, og der er også blidt godt i den her. Så det er sådan nogle... Så man kan altså virkelig, virkelig fange fisk på dem. Vi nærmer os jo så småt sæsonen, hvor man plejer gerne at sige fra omkring den 25. marts, der sværmer børstormene. Og børstormene, det kan I se på jeres ekkolod. Jeg har ikke et billede af det, men man kan se, enten så står de sådan en søjle op igennem vandet, kan I se på jeres ekkolod. Det er fordi, de sværmer. De står sådan i sådan en rund en. Og hvis ellers der er nogle fisk, der sådan rigtig har fået tæsket godt på dem, så ligner de egentlig sådan en rund en her.
Og de ligner ikke rigtig noget andet, og I har dem kun på de perioder. Og tricket ved at fange fisk i børsteorm, når de sværmer, det er ikke let. Det er med leddelte vobler. Så prøv at huske det. Jeg ved ikke, om de ser dem åbenbart i svømmet som en børsteorm. Men det, og jeg kan se det tit, når jeg ligger derude. Der er rigtig mange både, der bare fanger ingenting. De har det rigtig, rigtig svært. Men tricket er leddelte vobler. Så smider man det. Så. Og det er kun den 19. på lørdag, så det gælder ikke på lørdag. Ja. Jeg har ikke så meget mere omkring torsk, medmindre I sådan ligesom synes, at... ja, det ved jeg ikke. Ja, vi kan godt lige tage noget med farver. Du må jeg spørge, dybt, når du spørger efter torsk? Ja, det er godt spurgt. Torsk er jo super langsom til at svømme, og... Jamen, er der to svar. Mit primære svar, det er, at jeg fisker aldrig efter torsk. Jeg fisker altid efter havre, og så må torsken bide. Simpelthen. Og jeg har sådan en regel, når jeg fisker på Øresund, så sejler jeg 2,4 knop. Over bunden eller igennem? Ja, over bunden. Så jeg sejler 2,4 knop, og så kommer der det torsk med ind, der gør. Jeg har en anden... Jeg har en anden lidt pudsig regel, som man kan grine af. Jeg har sådan en regel, hvor jeg siger, at når jeg sejler ud, så har jeg en forventning om, at jeg fanger 5 havre og ikke over 16 torsk. Og hvis jeg fanger mere end 16 torsk, så fisker jeg forkert. Fordi at så sejler jeg for langsomt, eller min arm står forkert i forhold til det. Og med det er svaret til dig, det er egentlig, hvis jeg sejler for langsomt, så får jeg for mange torsk, og så minimerer jeg mine chancer for at fange havørreder. Så det er egentlig det, jeg vil sige, men jeg vil også godt have torsk med, men jeg gider ikke at fange 30 torsk. Men når du siger 2,4 knop, så er det jo ikke lige meget det i motorvejen og vedfra. Nej, det er det nemlig ikke. Og derfor, nu så vi det jo meget på Møen-turen for eksempel i sommer, hvor at mange af jer var nede, og hvor jeg igen oplevede, at mange af jer havde det svært. Vi fangede 7 havørreder alt i alt, og jeg ved det ikke, 20-30 torsk. Hvor vi på medstrømmen, der lå vi 3,2 knop, og på modstrømmen lå vi 1,7 knop. Og det, der egentlig er tricket i det, og det er også lidt med Øresund, det er, at jeg har det sådan med, at når jeg sejler ud, og så siger jeg, nu det her vil jeg fisk, og så stopper jeg båden og slukker motoren. Og så rækker jeg med grej, og sådan kan jeg se på mine plotter, af hvad jeg egentlig driver. Og hvis nu jeg så driver sådan en 1,5 for eksempel, så tænker jeg, okay, nu skal jeg lige sørge for, eller nu skal jeg sådan tage højde for det i min hastighed, i min måde og min ladestrøm. Og det gør, at når jeg så starter båden som udgangspunkt, så siger jeg, nu sejler jeg 2,4, og så sejler jeg 2,4 afhængig af, og så kigger jeg ikke på, om jeg sejler mod eller med. Så sætter jeg min arm i vandet, og så står jeg og kigger, og så... Hvis jeg har Per med som skipper, som sidder derovre, så siger jeg ned i fart, ned i fart, ned i fart. Det kommer, jeg kommer lidt. Ja, bare kom. Og jeg vil bare sige, at de uerfarne kan jo have meget gavn af at kigge på vinklen på vejeren, der går ned i vandet. Det kan man. Men det er et rigtig godt trick, det her med at lige at teste sin arm ude på siden. Og det er utroligt tit, hvor at man står og tænker, hey, der er noget galt. Der er simpelthen noget galt. Og så er det simpelthen fordi man sejler forkert i forhold til hastigheden. En af de ting som egentlig er, vi kan godt holde fast i den her, som egentlig er sådan et meget sjovt eksempel på hvordan man rigtig kan trække en nulbom. Hvis nu vi har 10 sekundmeter fra vest, så Øresund, der er jo ikke nogen bølger 10 sekundmeter fra vest på den her side, men man har en kraftig vind, og det vil sige at når skal vi ikke bruge sådan en? At når man så egentlig sejler ned her, så vinden skubber en. Det vil sige, at ens arm, at man drifter fra vinden.
Og det gør, at i stedet for, at ens blink svømmer, som de skal igennem vandet, så hænger de sådan i vandet. De hænger sådan mærkeligt i vandet. Og det gør, at når man drifter, altså sideværks i båden, i stedet for at sejle lige frem, det gør, at ens blink står forkert. Og det gør, at man simpelthen bare fanger utroligt dårligt, eller fanger slet ikke noget. Så I skal passe meget på det her med, at I drifter sideværks på båden. Peter, han nu nævner han vejerne, jeg kan godt give et andet ting, som jeg selv bruger meget. Det er, at når jeg sætter mine dipsier, så skal mine dipsier, de skal stå sådan her. Hvis mine dipsier, de står, nu siger vi, at jeg er fremad i båden. Hvis mine dipsier, de står sådan her, så drifter jeg meget til den ene side. Fordi så hænger jeg nede i den ene dipsi. De står begge to i samme vinkel, men min fremad drift i båden er simpelthen forkert. Det eneste rigtige, der er at gøre, det er simpelthen at rette båden. Så må I rette båden ind, så jeres dipsier simpelthen står der, hvor de skal. Så er jeg godt med på, at når I så sejler ned igennem, og det er der mange af jer, der er slemme til, at så sætter I jeres autopilot og oliefyret, musikanlægget og kaffemaskinen, og så siger den go to waypoint, og så har man bare lige 27 waypoint ned igennem her. Og så når man kommer ind om aftenen, og man siger, nå, hvordan gik det så? Ja, det gik slet ikke. De kunne ikke lide musikken i båden, og så havde man bare lige en skidt dag. Og det er simpelthen fordi, at man hele dagen igennem har ligget forkert. Taktikken i at fiske, når man ikke drifter, det er jo meget det her med, så må man zigzagge, ligesom en sejlbåd, ud, og så zigzagger man simpelthen ned igennem, og så må I, det er den dag, der må I sgu selv styre, fordi ja. Den går bare ikke. Eller lave flere waypoints. Jeg tror nok egentlig moderne ting, de kan vist lave sådan noget, der kan styre efter det. Så kunne man have sådan en eller anden mødeplan for det. Men vi kan lige tage Peter. Når du ligger nede på 40 meter, der må I jo slås meget med det med vinden, gør I ikke det? Min aludås, den ligger ret stabilt siden af. Okay. Så det... Altså, jeg har heller ikke helt problemet. Min, den ligger også fuldstændig. Den skal også ligesom en plov. Men der er rigtig mange, der ikke gør det. Og, ja, og, min telefonbokse, de har jo stoppet. Ja, det har man. Men forstod I det, hvor vigtigt det var? Det er altså super vigtigt. Og især det her med, hvis I... jeg har jo sådan en regel, der hedder, aldrig accepterer, at I ikke fanger noget. Det eksisterer ikke. Nultur eksisterer ikke. Færdig slut. Og derfor så prøv ligesom, hvis I kan høre på den der skide radio, at de andre fanger, så prøv i det mindste at tænke, hvad fanden gør jeg galt? Og så prøv at glo ud på jeres dipsier, eller glo på et eller andet, eller som Peter siger, glo på jeres vejer, glo på noget, tag jeres arven op, og så sige, det kan godt være, at jeg har fået videre, jeg skal tegle 2,7, men der er noget galt. Der er simpelthen noget galt. Ja, Peter. Hvis ikke man fisker med dipsier eller sidepinder, så kan man også kigge på vejen. Den skal også få lige bagved. Lige præcis. Ja, lige præcis. Så det er altså vigtigt at være ops på de der små detaljer. Det er det. Jeg synes, der var en eller anden markeret. Nej. Jamen, er det ikke bare det? Ja. Nu har du snakket lidt om fuglefisk og lidt om at trolde stille og roligt i havet. Nu ved jeg godt, at det er en del trafik, der er i Øresund. Kommer du til at snakke om det med hensyn til... hvordan man skal omgå det, hvad man skal. Ja. Ja. Jeg kommer ind på det, fordi jeg var nær blevet lynset af alle kutterne inde i Vedbæk Havn. Og derfor så skal jeg nok huske at fortælle det. Og jeg holder den op her. Jeg har sådan en artikel i Fiskeavisen om de bedste havredepladser i Øresund. Og der har jeg, det er Lus Flak, og den har jeg hernede. Og hvis man... Vi kan tage den der. Og hvis I kigger, så var der sådan en fin tegning med, hvordan jeg mener, at de bedste muligheder for... Kan I se det alle sammen? Nej. Hvor der sådan er de bedste hotspots, jeg skal nok vise det op på den store skærm, det havde jeg med i den her artikel. Og så var der bare flere hundrede, der gjorde det, og de sejlede bare ind i de der erhvervsgarn alle sammen. Så de der erhvervsfiskere, de var stikstjernetosset. Fuldstændig stikstjernetosset.
Så jeg havde bare møde inde på havnen til Øretæv og Bøllebank. Og det, der egentlig var i det, det var, at jeg skriver, at man skal sørge for at komme ind igennem de her huller, som der er på lus flak, fordi ørerne har det meget med at stå ind i de her huller. Og det, som jeg havde overset, det var, at fiskerne, de sejler ud og starter her, og så smider de garden hele vejen op igennem der. Så det var jo fuldstændig helt stensikkert, at man røg lige i garden. Så de havde kasser med dipsier og trollingkugler, og jeg ved ikke hvad det er, og de var helt rødglødende. Fuldstændig rødglødende. Så godt spurgt, jeg skal nok komme ind på det. Fordi jeg skal ikke stå her og lokke jer til alle mulige ting, og så findes der rent faktisk søfartsregler, som måske siger et eller andet. Så det skal jeg nok komme ind på. Jeps! Flere, der vil skyde? Det er jo, ikke. Jo. Ja? Nu snakker du om hastighed før med knop og så videre, ikke? Ja. Er det altså farten på vandet, eller det er landknop, du snakker om? Nej, jamen, det er godt. Hvis der er nogen, der bruger hastighed, landknop, og så er der andre, der siger, i forhold til klotter på kortet, ikke? Og så er der andre, der siger, at det er efter mølle. Jamen, jeg er helt med, Altså, jeg er selv meget til ground speed. Jeg elsker at fiske efter ground speeden. Fordi jeg kan forholde mig til ground speeden. Og især når man fisker i Øresund, som er så strømfyldt, og hvor vi altid har en relativt kraftig strøm herover, hvor vi altid har en relativt sådan mindre strøm, i hvert fald herover. Så bare det, at man sådan ligger og troller på tværs og gør ting og sager, der kan være meget stor forskel på det. Igen, jeg har det sådan, at hvis jeg ikke fanger noget, og jeg accepterer ikke, at jeg ikke fanger noget, så ryger jeg min arm op, og så kigger jeg på dem hver gang og siger, hvorfor fanger jeg ikke noget? Og så bliver der kigget, og så tilpasser jeg farten til det, sådan så det passer til den strøm, jeg ligger i. Egentlig havde jeg en anden teori, som jeg egentlig tror er den rigtige, og det er, at man skal ligge i en hastighed midt imellem ground speed og ekolod speed. Så hvis nu er ground speeden siger, at man sejler 2-4, og ekolodet siger, at man sejler 2-8, så siger jeg, okay, så skal jeg sådan ramme en hastighed imellem de to. Men jeg må sgu bare indrømme, at jeg synes bare ikke altid stemmer, jeg pinder. Der er det også råd lige at få kalibreret sin hastighed gennem vand med over grund. Der kan man som regel gå ind og kalibrere dem i dag, hvor det er fuldstændig stille. Ja. Man er sikker på, at de er det samme. Eller så kan man ikke bruge det her. Nej. Jeg må så sige, at nu nævnte jeg jo det her med Møenturen i sommer, som jo var et meget godt eksempel, fordi når det er et godt eksempel, så er det fordi, vi ligger 25 både i samme område, og alle gør det samme sted, så man har noget at sammenligne med. Og vi sad tit og grinede, når vi gik 1-7 der, som var den rigtige fart på den ene halse, og så kom alle sammen forbi mig med 3 knop. Og de kom bare båd efter båd, ju, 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 ju. Og vi sad og tænkte, ja, det er klart, de skal jo trække nulbom. Så jeg må egentlig indrømme, at jeg er nok blevet lidt klogere med årene, og jeg tror egentlig mere på det her med at sejle rigtigt i forhold til med- og modstrøm. Og det enkle i det er faktisk, at når jeg nu ved, hvilken vej at strømmen løber for det op, det kunne jeg jo se, da jeg riggede mine grejer, så ved jeg, at når min strøm er indadgående, så ved jeg jo bare, at så sejler jeg med strømmen, når jeg går den vej. Og så ved jeg, så skal jeg sejle hurtigere, end det jeg egentlig vil, fordi ellers er min arm, de er ved, at strømmen skubber mig, så mine arme, de hænger bare sådan dødt i vandet. De svømmer ikke ordentligt. Så jeg skal op i hastighed for at få dem til at svømme ordentligt. Så jeg skal simpelthen sejle hurtigere i medstrøm. Og når jeg så sejler i modstrøm, så vi kommer den anden vej, så er der jo hårdt pres på dem. Så skal jeg ned i fart få dem til, fordi blink kan ikke bare tåle alle hastigheder. Så svømmer de dårligt. Så jeg er egentlig kommet der til i dag. Det må jeg sige. Så det der med også at sige, jeg sejler 2-4, det passer jo egentlig ikke. Men det er sådan et udgangspunkt for, at det er den hastighed, jeg ligesom siger, det er det, jeg gerne vil sejle. Jamen, hvis du så lidt over det, fordi
Nu er der jo foredrag og sådan noget, men jeg har også startet op og så prøvet med lidt af min egen erfaring. Det her med fart gennem vand, den lille mølle bag på båden. Vi fisker som regel i den øverste del af vandet, efter de her ører. Jeg har testet rigtig mange gange, hvor man står og siger, hvordan går det egentlig, hvordan går det egentlig, i forhold til hastighed gennem vandet. Jeg synes, det er ret præcist, den her fart gennem vand. Fordi ligger du derude og siger, at jeg skal sejle 2,4 på GPS'en, og strømmen løber så ikke på den anden vej. Du skal jo stå og fifle meget med sådan en cirkus hastighed at gøre på den måde. Og jeg synes alligevel, den her lille mølle, den lille sladark bag på båden, jeg synes alligevel, man får ret præcist indikation på, hvor stærk strøm løber, og hvor stærk sejler i virkeligheden nu, i forhold til medstrøm og hovedstrøm. Ikke i øverste del af landet. Men der er bare rigtig, rigtig mange, når man snakker om det, og siger, nej, det går vi i gamle dage. Det undrer mig lidt. Jeg synes, det er super præcist instrument. Det er jo godt, at Peter har ret i den vejen. Fordi så har vi den samme far. Jeg synes, det er det allernemmeste. Det er det nemmeste, men der kan ikke have det ret i. Hvis du har det der cirka 40 meter ret i den vejen, så lige meget, hvor meget strøm du har imod dig. Der er jo stadigvæk de samme klare. Jo, men nu er vi jo elektronikner, og også, vi hører gerne en masse, men så har jeg noget, der rent faktisk er vigtigt. Så kan du bruge sådan en laser, ikke? Så behøver vi jo heller ikke svare. Nej, det har jo også. Det er jo meget, at vi har blikket med. Ej, men Claus Hjaltoft, som jo fiskede rigtig mange stævne, jeg har fisket mod ham i rigtig mange år. Ham og jeg, vi havde en rigtig god debat om det, hvor jeg holdt jo hårdt fast på, at det var groundspeeden, og han var lige så fuldstændig klokkesikker på, at det var hans ekolod speed. Jeg tror egentlig, det nok egentlig nok handler om, hvad man egentlig har god erfaring med. Og hvis man ligesom kan se, at det her, det fungerer egentlig godt for mig, og jeg er egentlig god til at læse min dag på den her måde, så skal man egentlig nok bare holde fast i, at det er sådan, jeg egentlig fungerer med mine ting. Nu er det jo også sådan, at hvis vi nu er det sådan lige til det blink, der hedder Big 1, og et Big 1, det svømmer altså lige godt, om man sejler 2, 5 eller 3. Så det, de fleste blink er altså egentlig lavet til det. Men det svømmer ikke godt, hvis man sejler 1-7. Så der, hvor jeg egentlig nok bare vil svare dig, egentlig meget simpelt, det er, igen, ikke acceptere og ikke at fange noget. Så hvis I ikke fanger noget, så prøv ligesom at kigge indad og sige, jeg skal fange noget. Hvad gør jeg galt? Jeg gør noget galt. Op i fart, ned i fart. Et eller andet. Kig på jeres ting i stedet for. Og så prøv at lade være med at gøre det alt for instrument fixeret. Jeg har gamle instrumenter i min båd. Alt er gammelt i min båd. Og jeg elsker det, og jeg kunne ikke drømme om at skifte. Når jeg gang imellem er gas på nogle af de nye hardcore både med meget, meget dyre grejer, så kan jeg godt være misundelig og tænke, åh, det er lækkert. Men nej. Ja, Bjørn? Det er ikke kun hastigheden, det er heller kun vejeren. Det er også, du var lige inde på det, men der er ikke nogen blink, der går på den samme måde. Hvis du har 5 eller 10 forskellige blink på, så går de ikke ens. Nej. Det gør de altså ikke. Der skal man også, og der er det en god idé at lige se, hvordan går det på 2,4 i medstrøm eller modstrøm. Ja, kig på jeres arm, ikke? Jeg synes lige, Peter var først. Og der kan man også skifte kroge til det tungere kroge, eller enkelte kroge, eller hvad nu bliver. Jeg skulle lige til at sige det. Jeg skulle lige til at sige det, at et af trækkene er jo at fiske med samme blink, og så fiske med enkeltkrog på den ene, og trækkrog på den anden. På den måde, der kan man ligesom, så får man sådan lynhurtigt lige syn for sagen. Fordi trækrogen, den har det med sådan lige at begrænse den lidt. Men også lidt ud fra, hvad det er, man fisker. Lige nu er emnet jo torsk. Og så vil en trækrog jo være det rigtigste, fordi den dæmper avnens gang, hvor en laks, den kan sgu godt lide, at de svømmer af helvede til, så sætte en enkeltkrog på. En laks er også svær ved at komme af på en enkeltkrog. Men det er nok sådan mere ud i det der nørdede noget, når man skal vinde trollingmaster. Ja. Er det ikke også sådan, at der er nogle steder i Øresund, hvor strømmen er forskellig ved overfladen? Jo. Men det er jo herovre, hvor vi har den udadgående strøm, når man i Bjarne som mine unge dage fiskede kutterturneringer, så når man så stod man der, og så firede man sådan 300 grams pirk ned, og så gjorde den sådan en her, så satte den sådan ude der, og man sejlede den vej, og man tænkte, hey, hvad sker der? Og så når man snakkede med skibere, så sagde han, ja, der er 6 knops udadgående strøm. Og så havde der været en anden storm nede i Østersøen, der bare pumpede brakvand ud igennem bæltet der, sådan er det. Men man kan faktisk godt se det på ekkolodden. Hvis man kigger på ekkolodden, man kan se de der
springlag, der er på ekkolodet, og mange gange, hvis de er meget grynede i bunden, så er det fordi udadgående strøm er meget kraftig. Men igen, hvis man nu har bare sådan det er sådan en af mine andre teorier, hvis nu man bare har sådan en Lomax-kalender her, og man husker at skrive, hvordan vinden er hele ugen, så er det sådan, at der skal gå 48 timer, fra det har blæst mere end 13 sekundmeter. 13 sekundmeter er der, hvor vandmassen flytter sig. Det vil sige, at hvis det blæser 10 sekundmeter fra vest, så er det ikke nok til at skubbe rundt på tingene. Hvis det blæser mere end 13, så bliver de store vandmasser, de bliver skubbet, og så får man en ændring. Og det er noget, de her havbiologer lærte mig, for jeg vidste ikke. Men de lærte mig det, så nu har jeg givet det. Så der var lidt biologi i det. Ja. Jeg tror, nu hopper vi over her. Nu stiller jeg lige spørgsmål. Der sidder en hernede, som lige kan række hånden i vejret lige om lidt. Men, så nu stiller jeg spørgsmål. Er der nogen her, der har fanget laks i Øresund? Åh, ja, men jeg vidste det jo godt. Det er der nemlig. Og som jeg siger, det er cirka 10-12 om året. Det her, den er fanget på en havsdyr. Det skal jeg nok fortælle om lidt, hvorfor det er. Og vi bladrer lige her, så I lige kan... Og de her, de er alle sammen fanget i Øresund. Det er lidt snyd, jeg havde den der på. Men nu skal jeg sige det. Nu kører jeg lige lidt baglæns her, men jeg skal lige finde dem. Vi kan tage den der. Nogle af de fisk her, som der er fanget, de er fanget fra kutter og ikke fra småbåde. Og hvis man går ind og kigger på Lomax-kalender, så er det sådan, at mange af de fisk, de er fanget netop, når vinden er mere end 13 sekundmeter. Og det er derfor, de bliver fanget fra kutterne. Flemming, der sidder herovre, nummer 2 herovre, han havde selv sådan en kæmpe laks på sådan en dag, hvor hans skud og fiske var blæste 20 sekundmeter og sådan noget. Og hvor jeg tænkte, jamen han siger, skal du med? Så siger jeg, nej, det er gudgrød, jeg ikke skal. Og så er det selvfølgelig sådan en dag, hvor man kan fange laks. Fordi at vinden var for syd, og den skubbede bare det op. Og det er derfor, at mange af fangsterne, de er kutterfanget, fordi kutterne, de skal jo tjene nogle penge. Så de sejler bare ud. Så holder teorierne, og især det her med over de 13 sekundmeter. Så er vi lige ved min laks der. Og nu skal jeg egentlig fortælle en lille sjov historie til det. Og nu bliver jeg mobbet over, at der ikke er så meget line, fordi det er 6.000 jul. Det er jeg fisker makraller med den her. Så det er slet ikke det, der er historien. Men det, der er historien i den, det er, at jeg egentlig tænkte, vi havde nymåne, og alt var, som det skulle være. Så tænkte jeg, nu skal jeg kraftedeme fange laks, nu skal jeg vise det galerbakker. Lige fordi det passer mig. Og jeg sejler over ved Nordvestredet, jeg valgte at ligge heroppe omkring koraldybet, hedder den deroppe. Det hul deroppe, det er 43 meter, og så var planen, jeg skal have noget at pege med. Planen var, at jeg ville ligge på den lille kant, og ligger og sejler rundt på den der lille kant hele dagen. Vi havde masser af sild, og vi lod store fisk på løjet, og jeg så dem lidt som torske. Jeg satte lige nøjagtigt det her setup. Og faktisk så ligger vi ud med at fange en del torsk over 10 kilo på det her. Og det er kun den her, de tager ikke min andre arm. Så får jeg et par småøjer på en 5-6 kilo. Og det var egentlig, tænker jeg, det er noget snot, fordi det er laks, vi fisker efter. Lige pludselig. Kom så med den. Der. Lige pludselig bider den der. Og der sker så det, at jeg ligger jo lige midt i Storskibsstranden. Og vi slås. Vi står rigtig længe med den.
Jeg skyder den til en 15-16 kilo. Jeg har fanget mange laks både ved Simris og Møen. Jeg kan dem nogenlunde, når jeg ser dem. 15-16 kilo, der var ikke 20, men 15-16 kilo. Så havde... og på et tidspunkt så kommer der sådan fem containerskib, russiske containerskib, og de har ingen forståelse for, at nu har man lige den her drømmefisk på, og de må altså sejle den anden vej rundt. De har jo hele vejen rundt den anden vej. Hvorfor skal de komme lige der? Og lige når jeg har fisk på. Så havde jeg set et eller andet sted, at når man, hvis man nu havde en eller anden tunfisk på et eller andet sted, så havde de der tundrenge, så klikkede de den her på, så smed de hele lortet ud i vandet, så det er bare fiskestang og det hele ud i vand. Og så sørgede de for at række tingene af, og så kunne de komme tilbage, og så gaffede de den her, og så tog man, startede man forfra. Og da jeg havde fået fem sindssyge bip til sidst af de der russere der, der bare tænkte, nu skrider du herfra. Så tænker jeg, nu laver vi fendertrækket ud i vandet med det her skidt, så må vi skulle hente det bagefter. Og jeg var helt sikker på, at den der åndsvære laks, den ville nok svømme hen, så min line den kom op i skruerne. Så det skulle nok gå galt. Men det skete ikke. Så vi får sejlet væk i sikkerhed, og de der møgskib, de kommer væk, og det føles bare som en evighed. Da jeg så kommer tilbage igen, og får gaffet det her, og får det her op, så tænker jeg bare, sådan! Kan I satme lære det? Nej, jamen den hænger i åbnet. Jo, men jeg har vores tabte sideplaner, der er fuldstændig af signalfarve. Der gik et splitsekund, så kunne jeg skulle have en signal. Nej, det er min finter. Stangen er jo nede i vandet. Ja, det var hvorfor jeg... Var en karbinhækler? Ja, ja, ingen problem med det. Det er min finter, den kører de rundt der, så den sejler rundt. Så det, og så er det bare at fiske den op igen. Og hvad tror I så skete? Det duede ikke. Så nu sidder jeg alle sammen og tænker, det gør jeg. Det gør man ikke. Fordi at der sker så det, at da jeg så får fisken op, eller da jeg så får stangen op og skal til at arbejde med den, til en eller anden mærkelig grund, måske fordi det er et ambassadørhjul, så var det var fyldt med vand. Men jeg kunne bare ikke dreje det rundt. Det er så fordi det er et ambassadørhjul. Nej, det kunne du have sagt. Et amerikansk pindhjul, det havde nok kunne klare, der er mere sluppe i tænderne der. Men et ambassadørhjul, det duede sgu ikke til det. Så jeg stod med et fuldstændig jammet hjul, og så sådan 16 kilos laks midt nede i lokalet, der bare stod... Og jeg tænkte, hvad sker der? Og jeg prøvede virkelig, og jeg kunne bare mærke tænderne, de røg af en efter en, og jeg tænkte, nej. Og på et tidspunkt, så tabte jeg den selvfølgelig, det er jo klart. Det skulle jo ikke gå. Hvis I nogensinde skulle være ude for det, så er jeg trækket en pirk på linen, så den løber ned, og så sejl væk, og bruger linen på hjulet, hvis I skulle komme ud for det. Hvad sagde du, en pirk? Ja, altså den her, du klikker den bare på linen jo, sådan. Ja. Så jeg har den liggende til det, til næste gang. Nej, men man skal bare huske på, at kommer der ikke et eller andet med noget bedre? Jeg tror, den bliver nødt til lige at forklare igen, den der birkulin der. Ja. Jeg tror, vi har nogle søger, der er lige blevet tabt. Ja, ja, men jeg skal nok give den igen. Det passer begge passer. Jeg har fint brugt dem på så døren lige til. Hvad kører de julebæger? Nej, men det var også kun bare fordi jeg nu havde set tricket på YouTube, og så tænker jeg bare, det der kommer en dag, hvor jeg gør det. Men det holdt ikke. Det der havde været forskellen, det havde været, nu skulle den jo sidde derude, men nu er det sådan her, ikke? Se her, sådan. Så nu har jeg jo linen ned her og linen ud der til min fisk. Hvor gav det mening? Det er ikke... Så begynder hun lidt, så vil den der ned mod dig. Nej, nej, den holder jeg jo. Nu beholder jeg jo stangen. Mit problem er, nu er vi det her med, jeg ligger jo ulovligt. Jeg ligger midt i storskibsranden, og der er ikke plads til os alle sammen. Og slet ikke
mig med en fisk på. Så jeg er jo nødt til at flytte mig. Og når nu jeg ikke kunne bruge mit fendertrik, så kunne jeg jo have gjort det, at jeg ved, at jeg så får linen væk fra de her russere, og så kan jeg jo selv sejle væk. Så ved at fire den her ned, så får jeg jo min line ned her, og den løber ud her til fisken. Der. Og stangen står i min stangholder. Når så at de der forbandede russere, de er væk. Men du klikker ikke linen på der. Ja. Det skulle du have sagt med det samme. Jeg tror, I skal have pause nu. Arne, jeg tror, må ikke finde en hobby. Hvad? Må ikke finde en hobby. Jo. Vi holder 10 minutters pause. Jeg kan også godt huske på rigtigt.